mødt op i dag. Vejret kan vi jo heller ikke klage over på nuværende tidspunkt. Så jeg håber, vi får nogle gode timer her. Vi kører hjem kl. 12 og spiser vores madpakker. Og så har vi nok en lille øl eller en sodavand. Og kl. 3, der står godt nok 3:30 i annoncen, men vi plejer altid vores arrangementer at slutte kl. 3. Så kører vi her tilbage og slutter af og får en kop kaffe og et stykke hjemmebag. Med hensyn til rotoppen, herude på det grønne, lige efter den lille stak, der lægger vi rotoppen. Og det kan godt være, der er nogen, der lige skal køre med nogle vogne, og så hjælpe dem med rotoppen, fordi jeg tror, de bliver hængt godt for i dag. Synes jeg, kan se med de rotager, der er. Men hvem der tager hul og så videre, det ved jeg ikke rigtigt, ved du? Det gør du. Jeg gør ikke. Det siger de alle sammen. Ja, men der må være nogen, der er skrabt til det. Ja, så jeg håber, vi får nogle gode timer. Så velkommen alle sammen. Tak for det. Rorene, hvor skulle vi lægge dem? Op fra forlanden. Ja. Op fra forlanden. Hvor var det en? Nej, men jeg holdt op med det der. Ja. Aftenkaffe. Aftensmag. Ja. Hvor er det, hun hellere vil bytte? Ja, det kan godt være. Det kan godt være, jeg hellere vil have salaten, jo. Det ved jeg ikke. Ja, ikke? Ja. Nå, for pokker. Ja. Ja. Og så har han fået det på et flaske rødvin, så må du se, om du kan dele den med. Jeg er ved at have en spids, hvor man salater. Og det drikker han ikke. Så kommer jeg bare. Så skal han nok komme og ordne det. Har du gået vel op og ordne? Jeg kender en, han var... Så det bliver meget nødt til at tage et billede af nogen for at... Yes.
også.
Thank you.
se, hvis der er nogen, der har trykket lidt, så kan vi få den ind på plads. Hej Lars. Hej. Oh, yeah.